VUC Sønderjylland uddeler en MacBook til samtlige kursister og lærere fra næste skoleår. Derfor har 12 medarbejdere netop fået en ny titel som iCoach. De skal vejlede kursister og kolleger i at bruge deres MacBook. Og det er jo iCoaches, som alle sammen har meldt sig frivilligt, så det er nogle mennesker, som vi regner med, virkelig er engageret og gerne vil de her ting, og vil ud og være med til at prøve at forandre noget. Jeg har valgt at være iCoach, fordi jeg synes, det er rigtig spændende at overveje, hvordan vi kan bruge Mac'en for at få det bedst mulige ud af den i undervisningen, og for at tænke i, hvordan vi kan arbejde med for eksempel podcast og andre sådan mere kreative formater. Og især også at sørge for, at kursisterne får noget rigtigt ud af den, at det ikke bare bliver en computer for dem, men at det virkelig bliver et godt arbejdsredskab, som øger deres produktivitet og deres kreativitet. Jeg synes, det er en rigtig spændende titel, forstået på den måde, at jeg tror, der er noget rigtig spændende arbejde, som er bygget ind i det. Jeg tror, det giver mulighed for en hel masse udfordringer. Jeg tror, det giver mulighed for en hel masse sjove sådan, situationer. Så jeg glæder mig rigtig meget. iCoachernes arbejde spænder fra at være sådan en brandslukningsarbejde på den ene side, hvor man kan komme ud og så hjælpe lærerne, hvis de har nogle problemer i forhold til programmer, i forhold til, at de skal undervise næste dag, og de kan bare ikke få tingene til at virke. Og så over til at være sådan inspirerende i forhold til, at i gang sætte nye ting. Det tror jeg bliver meget en stor spændvidde af udfordringer, sådan lige fra det helt IT-support praktiske til nogle mere sådan pædagogiske overvejelser, hvordan vi får det bedst mulige ud af de her Macs og den software, man nu kan få til den, og hvordan kursisterne får det til at spille sammen med NetVUC og så videre. Så det tror jeg er en ret bred spændvidde. Jeg glæder mig nok allermest til at komme i gang med at hjælpe mine kolleger og vise dem nogle af de muligheder, som er til stede, og nogle af de ting, som man kan gøre, som man måske nok har kunnet gøre tidligere, men som man lige pludselig kan gøre meget nemmere eller meget sjovere. Der er den fysiske vejledning, det er den, der foregår på skolerne blandt lærerne, men der er også en virtuel vejledning, hvor vi gerne vil have, at iCoacherne med tiden får opbygget en portal, og det kunne fx være en wiki eller en blog eller begge dele, hvor de kan gå ind og så hente materiale. Der kan fx ligge video-tutorials i forhold til nogle programmer, hvordan bruger man programmerne, og så i løbet af 2 minutter, der kan man lige hurtigt blive introduceret til programmerne og hvordan man skal gøre. Alle lærere får et klippekort, som de kan bruge til at søge vejledning hos en iCoach. Også kursisterne får mulighed for at få hjælp. Her er afsat 60 timer per kursist. Jeg tror, det er 2 forskellige udfordringer. Man kan sige, det er måske nemmest at håndtere kursisterne, fordi det er sådan lidt mere tryk der, tryk der, tryk der. Hvor at i forhold til de kolleger, som jeg ville skulle hjælpe, jamen så skal jeg videre end som så. Altså så skal jeg åbne deres øjne op for de pædagogiske muligheder, der er i, at man trykker der og trykker der. Jeg tror ikke, man kan sige, at det ene er sværere end det andet, eller nemmere end det andet. Det er bare 2 forskellige vinkler.